Hvad kigger du på? Nå, ikke noget. Det er bare den der pudebatter. Okay. Jeg skal lige kaste op. Okay. Nej, jeg gør det ikke. Jo, jo. Slip mig fri! Nej, giv mig noget slik! Slip mig fri! Jeg må gøre noget. Jeg klæder mig ud som far. Hej far. Nå, hej min søn. Er den tom? Nå jo, jeg så Kim i drikken, og han gik udenfor. Jeg fucking flækker, Kim! Far er der, og far var derinde. Har jeg to fædre? Kim! Fuck. Fuck. Kim! Men du stjal min cola! Du stjal min cola! Fuck! Lige meget det hele. Han koder. Hvorfor tænker jeg ikke det? Det er bare en kugle. Ah! Kim! Nej, kom nu. Hæng mig. Kom nu. Hæng mig.
nej, nej, nej.